Jan, en sejr i semifinalen på 21-11, 21-12 virker forholdsvis overlegen. Hvad har du selv at sige om dit spil? Jamen, det var en ganske fin kamp i dag. Jeg føler mig godt tilpas herinde, og synes, det er en god atmosfære, og jeg glæder mig rigtig meget til i morgen. Du har været forholdsvis solid i din sejr indtil videre ved Yonex DM her. Hvad forventer du af din præstation i morgen i finalen mod Victor? Jeg håber, at jeg kan fortsætte sejrstimen, det er klart, men jeg er også bevidst om, at Victor han kommer med 110 i morgen, og vil gøre alt, hvad han kan for at presse mig. Og hvad skal du så gøre for at sørge for, at han ikke kommer til det? Jeg skal dæmme op for hans skarpe angreb, og så er det mere at spille hurtigt.